Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til endnu en video her på vores kanal. I dag så skal vi simpelthen i Tivoli. Ja, Olli W. Jeg har simpelthen ramt Tivoli i dag. Fordi, hvorfor ikke altså? 60 kroner for en soft ice. Det er fandme dyrt. Tivoli er også meget dyrt. Men vi har ramt Tivoli, og vi skal prøve nogle forlystelser selvfølgelig. Skal vi have Så det gør vi bare. Ja. Skal. Oj, finder du turpas? Ui, Det får du ved. Men Fritz, han behøver ikke noget turpas, fordi han scanner bare sit Tivoli-kort, så Sigma er han, ikke? Ja. Meget fritter, vi har lige TikTok. Det var ordentligt crazy. Men altså, vi måtte ikke filme derinde, så vi fik desværre ikke noget footage. Men nu skal vi i Mælkevejen, og der filmer vi højst sandsynligt. Så hvis vi må. Ja, gør vi det? Måske. Mens vi lige står her. Shut up! Mens vi lige står her og venter, så skal vi huske at like og subscribe. Wait, ja, vi er lige i Mælkevejen nu. Vi skal ind her og sidde, så kom med lidt. Ja? Jeg er i Mælkevejen nu, gutter. Jeg filmer. Jeg ved ikke helt, om jeg tør. Fordi jeg er bange for, at jeg bliver opdaget. Ja, vi bliver opdaget. Og jeg er også bange for, at min telefon flyver ud af min hånd. Og det gør den ikke. Skal jeg holde den sådan her? Ja, sådan her. Det gør det. Hold så dagligt ud. Jeg har snart. Så nu er vi i gang. Skal der chat? Ej, det regner. Ej, det regner. Kan du filme mig også? Ja. Ej, hold fast. Jeg holder virkelig fast. Lad mig holde. Skal der chat? Film ud. Gærligt, gutter. Gærligt. Jeg er virkelig fast. Oj, jeg får også spillet. Vi har jublet. Her. Hvor er vi? Kæft, jeg vi er lige blevet færdige med Mælkevejen. Øj, fuck, det gjorde det. Jeg så lige er det okay? Ja. Okay, så vi har lige prøvet Mælkevejen, og vi skal hen til den gamle rutsjebane nu. Yes. Vi er der faktisk. Der er en rimelig lang kø. Ja. Det går hurtigt. Eller gør det? Det går hurtigt. Fuck. Jeg er lige kommet ud. Jeg gik fuld Brixton mode. Ja, det gør jeg. Jeg gik fuld Brixton. Prøv at se at købe noget. Jeg har fået med en gudum shawarma her. En tager for sin. Jeg venter stadig. Han venter stadig. For min her. Jeg tager for sin. Ja, nu skal vi bare æde. Lidt for godt faktisk. Ej, hvad fuck er det her? Nej, hvor smager det noget. Jeg er færdig med min. Jeg tager de sidste bid af kagen her. Tror du, vi falder ud? Nej. Falder ud? Ja. Den skal være lukket jo. Jamen, når. Sådan der. Tror du, vi falder ud? Vi falder ud? Ja. Højst sandsynligt. Jeg skal være helt ærlig, jeg ved stadig ikke, hvad alle knapperne derinde gør. Så hvis der sker noget, så lige være med at sige det til nogen. Ja. Har jeg driller dig. Vil du Chiligarden? Ja. Prøv at lade være spiller. Træk for syg. Nej. Wait, chat, vi er i Fatamorgana lige nu. Hvis jeg sidder bag Fritz, ja, det gør du. Det kan man bare. Yeah. Der er bare en, der sidder bagved, så er der en, der sidder foran. Så Fritz, og nu skal vi op i 40 meter i 4 minutter. Nu skal vi op i 40 meter i 4 minutter. 40 meter? Ja. Er det 40 meter? Ja. I 4 minutter? Nej, det er 20 meter, sorry. Det var længere. Lille Fritz. Jeg må fryse lige fast tilbage. Ja, vi er i Fatamorgana. Jeg kender en, der kommer fra Ghana. Ja, vi vil gerne have flere seere. Ja, derfor skal du huske at abonnere. Ja, vi er i Tivoli. Det kan jeg godt lide. Ja, vi er i en forlystelse. Jeg ved ikke, hvad der rimer på det. Ja, det rimer. I'm in the thick of it every
Hvordan? Nej, spørg, vi må få et billede med ham efter. Gustav, må vi få et billede? Ja, de koster. Okay. Ej, vi kan se, hvor Carlo bor. Jeg bor lige derovre. Altså, hvilken Carlo? Og sådan er vi kommet ud af Fatamorganaen, og nu er jeg så tyk, at jeg lige skal have nogle churros. Ja. Så skal vi prøve karusellen. Ja. Lad os så. Vi prøver lige den sidste forlystelse, monsunen. Altså, jeg gider, vi skal ikke mere, vi er for trætte, så tager vi hjem. Yes.